Det lyder meget rigtigt. Go! Okay, nej, jeg løber ikke til det. Nej, det gør jeg heller ikke. Og det gør jeg, men det er det. En dernede. På hjørnet der. Fik ham. Ja, de sidder på tværs der. To nede her. Ramt! Død vand. Ramt! Død vand. Fed trade. Jeg går den her vej ud. Død mand. Abt. Tak skal du have. Du har måske ramt i forvejen. Beklager. Ramt! Død mand! Død mand! Ramt!
ved man går igennem. Skide god granat. Tror du fik to med den? Godt. Ramt! Fed. Død mand.